Mit navn det er Mette Worst. Jeg vil gerne snakke om økologi og dyrevelfærd og hvordan de hænger sammen. Økologi det er ikke bare sådan en nicheproduktion. Det er faktisk en måde at tænke mad og landbrug og miljø på, og det er altså også en måde at tænke dyrevelfærd på. Vi starter med de økologiske principper. Økologien den hviler på et grundlag af nogle principper, som er blevet retænkt eller gentænkt af IFOAM i 2005. Det er den internationale forening for økologibevægelser i verden. De tænker økologi som sundhed, økologi, retfærdighed og omsorg. Og det jeg gerne vil snakke om nu, det er, hvordan er det så, at dyrevelfærd hænger sammen med det her? Dyr de er vigtige at tænke på to måder, fordi dyr de er en del af en gård. Det vil sige, at de skal hænge sammen med det gårdsystem, som er omkring dem. Men de er også hver især noget værd, fordi de er levende, tænkende, eller i hvert fald følende, sansende individer, som kan føle smerte og som kan føle glæde, og derfor så skal man tage sig godt af den. Sundhed. Sundhed det er langt, langt mere end sygdomsfrihed. Sundhed, det er, som man ligesom kan se også her på billedet, det er dyr, der er velafbalancerede, harmoniske og har et godt liv, kan bevæge sig frit og er i harmoni på en eller anden måde med deres omgivelser. Så sådan kan man tænke sundhed, og det er helt indlysende, at det hænger sammen med dyrevelfærd og økologi. Så er der princippet om økologi. Det er her, hvor kredsløbet det kommer ind, hvor dyrene de skal passe til gården. Dyrene skal passe til deres omgivelser. Der skal være sammenhæng mellem antallet af dyr, den type dyr, man har. Hele sammensætningen af besætningen skal ligesom hænge sammen på en eller anden måde sammen med gården. Så har vi så retfærdighedsprincippet, fairness. Her er det, at man ligesom siger, at der skal dyrene, de skal gives frihed. De skal gives frihed til at kunne vælge, så vidt det overhovedet er muligt. Man skal give dyrene et godt liv fra fødsel og ind til den dag, hvor de skal slagtes. Eller de ikke er her mere. Og det er så ligesom princippet omkring retfærdighed. Og lade dem vælge selv. Og så har vi så det sidste princip om omsorg. Og det omfatter jo ligesom det hele, fordi det omfatter egentlig også de foregående principper. Man tænker omsorg på en bestemt måde inden for den økologiske driftsform, fordi at den der frihed, man gerne vil give dyrene til at kunne vælge en form for naturlighed, den skal man tænke ind i sin omsorg, så man skaber en ramme for dyrene, hvor de kan få lov til at udføre deres naturlige adfærd og leve et naturligt liv. Samtidig så har man jo altså en gang taget dem ind i sin husholdning. Så man har en pligt til at tage sig af dem og sørge for, at der ikke er, hvad kan man sige, rovdyr og sult og tørst og frygt og smerte og noget som helst. Man skal tage sig af dem, når de er syge, og man skal interagere med dem. Man skal være sammen med dem på en god måde i det daglige. Så omsorg handler både om at give dem en god ramme og så også at tage sig af dem som mennesker over for enkelte dyr. Den måde, man specielt tænker økologi og dyrevelfærd sammen, der er en naturlighed i det. Og det er en meget, meget svær en, når vi snakker om husdyr og produktionsdyr, som vi jo altså gør. Billedet her for eksempel viser køer og kalve, der går sammen ude på en mark. Det er ikke ret tit, man ser dansk mælkekvæg brug mere, men det er en måde at prøve at imødekomme den naturlighed på, som man ønsker inden for den økologiske driftsform. Det er naturlighed, sådan at mor og afkom kan få lov til at være sammen lige efter fødslen. De ikke bliver skilt af, at de får lov til ligesom at komme i gang sammen og få et forhold til hinanden. At man så bryder det senere, det er så det kompromis, der findes inden for hvad kan man sige, det dilemma og det kompromis, man bliver nødt til at søge, når man har husdyr. Den naturlige adfærd, den er utrolig vigtig for dyrene, og det er noget af det, de kan få lov til at udtrykke, når de har et udeliv. Dyr, når de opfører sig helt naturligt, så går de stille og roligt rundt på en mark og græsser. I hvert fald køer går stille og roligt rundt på en mark og græsser.
De går på en bestemt måde, og de er, man kan helt klart se, at de også er sociale væsener, der har brug for et gruppeliv og for et socialt liv. Det har de også om vinteren. Her der kører derude om vinteren, det er godt for dem. Det er både noget, der styrker deres sundhed og deres velfærd, at de får lov til at komme ud og strække benene og bruge deres led, bruge deres muskler, bruge deres knogler og få noget frisk luft. Det fremmer også hygiejnen og det hele. Så det er noget med, at man slår mange fluer med et smæk. Så man kan sige, at dyrene har mange naturlige behov. Et af de naturlige behov, som små kalve har, det er, at de kan få lov til at patte. Og en af de måder, man imødekommer det i nogle økologiske besætninger, det er for eksempel at sætte sådan nogle narresutter op til kalve, så de kan få lov til at stå og patte. Og det kan man grine lidt af, især hvis man sådan kan sige, at den frihed, de har, det er så til at vælge farve af deres sutter. Men det er meget svært at snakke om naturlighed og hvordan man imødekommer naturlige behov. Fordi her har vi så en ko, der passer kalve. Den passer kalve som os, som ikke er dens egen. Og det kan man så sige, jamen er det egentlig naturligt? Nej, det er det jo ikke, hvis det var ude i naturen. Men for en kalv er det i hvert fald langt mere naturligt at få lov til at drikke mælk ved en ko mange gange i døgnet. Få lov til at lege med andre kalve og få lov til at bevæge sig rundt og springe og sådan noget i en boks sammen med andre dyr. Så den der balance med hele tiden at finde, hvad kan man sige, den der naturlighed i den måde, man har husdyr på, det er noget, som vi har arbejdet meget med inden for den her forskning med sundhed og velfærd inden for økologisk husdyrbrug, fordi vi vil gerne prøve at forstå dyrevelfærd, sådan som det hænger specielt sammen med økologi. Her har vi en økologisk kanin fra Cuba. Det er så, hvad kan man sige, den nærmest den ultimative naturlighed, man overhovedet kan give et husdyr. Den løber simpelthen rundt på gården, og på et eller andet tidspunkt skal den jo så fanges og spises, men den kan få et fuldstændigt og meget naturligt liv, som den lever ude i naturen, og har så ikke så forfærdeligt meget kontakt med mennesker, men er heller ikke et meget sådan skræmt dyr. Det er et dyr, man godt kan komme tæt på. Så man skal se dyr også som en del af et landbrug. Vi vil gerne give dem den her naturlighed. Men vi må også erkende, at de ligesom på en eller anden måde er i vores tjeneste. Det er ikke ret mange, der kører med okseforspand. Det her det er også fra Cuba, hvor der er meget lidt benzin. Så derfor så bliver dyrene brugt utrolig meget som plov, for en plov og som trækdyr. Så dyr på mange måder er en del af et landbrug. Det her det er bagenden, kan man sige, af nogle danske malkekører. De er også i vores tjeneste. De skal gerne give noget mælk. Og der er en hel del af deres liv, som ikke kan være naturligt, fordi vi skal bruge dem, vi skal bruge deres produkter, og vi bliver nødt til på en eller anden måde at få det ind i en ramme, så vi kan arbejde med det. Og økologiske besætninger er jo på langt hen ad vejen også under en eller anden form for arbejdspres, kan man sige, så vi bliver nødt til at være rimelig effektive også i det. Alle mulige slags dyr kan tænkes ind i de her økologiske systemer. Det her det er en økologisk gård i Uganda, hvor fisk er en del af gårdsystemet, hvor de har både høns og køer og geder, og de har så også fisk, så på en eller anden måde kan man tænke alle dyr ind i systemer. I virkeligheden så hele det her, hvad kan man sige, princip omkring dyrevelfærd og økologi, det er ikke noget, der bare hører til i Danmark, det er jo noget, der hører til globalt set og i mange, mange forskellige sammenhænge. Her er det fra Vestbengal i Indien, hvor fisk også er en naturlig del af et system, kan man sige, hvor det dyrker ris, hvor fiskene svømmer rundt ind i rismarkerne, og hvor her som husmoren, der sidder og fisker en fisk til aftensmaden i sin rismark. Og det er også en måde, og det er også et forsøg på økologisk drift i Indien, som jo ellers har været ramt utrolig meget af eftervirkninger af den såkaldte grønne revolution, og hvor vi så prøver ligesom at lave nogle økologiske systemer også. En af de steder, hvor man kan sige, at vi virkelig kommer ud i en form for konflikt eller dilemma omkring dyr og dyrevelfærd og den her tilstræben efter naturlighed, og samtidig at vi skal bruge dyren, det er gødning. Gødning er noget af det, som produceres af dyr, som er utrolig værdifuldt. Når vi har en økologisk gård, en økologisk bedrift, så skal vi bruge gødning.
Vi skal lave kompost. Det er den måde, man ligesom gør jorden frugtbar på. Og som her også i Vestbengal, her laver de også, der bruger de gødning som brændsel. De bruger også gødning til at kline huse og gårdspladser med, så gødning det er en utrolig værdifuld ting. Og det betyder faktisk, her har vi et hul, det kan godt være lidt svært at se, men det er altså et hul, der skal plantes et træ i, og der ligger sådan, der er placeret en nydelig gødningsklat nede i bunden af det her hul. Og hvad konsekvenser har det for dyrene, at deres gødning faktisk er sådan en slags guld, kan man sige? Det har den konsekvens, at man meget gerne vil holde dem indendørs. Fordi det her, man har kontrol over gødning, det er sådan her, man kan samle det op, så de ikke står derude og klatter ude i naturen. Fordi vi skal altså have koncentreret deres gødning til der, hvor vi producerer vores mad. Og hvis man spørger mange økologer, så vil de faktisk forfærdeligt gerne have den der gødning og have kontrol over den. Og for eksempel som den her ged, der er fotograferet også i Uganda. Hvis man spørger en ugandisk landmand, hvad betød det for dig at blive økolog, så betød det meget, at han blev opmærksom på den der gødning, og han faktisk begyndte at have dyrene indenfor. Og det er fuldstændig det modsatte af det, vi egentlig gerne vil have, fordi vi gerne vil give dem den her naturlige adfærd og bevægelsesfrihed udenfor. Man kan også tænke dyr ind her. Det er pastoralistsystem også i Østafrika, hvor dyr får lov til at gå ud over store strækninger og bliver passet på af hyrder. Og det økologi vil vi i princippet gerne tænke ind i alle mulige typer systemer, og nogle gange så er det altså nogle meget store udfordringer. Det vil jeg ikke komme så meget mere ind på, men det er bare for ligesom at vise et spektrum af de forskellige systemer, vi kan begynde at tænke ind. Så det vi tilstræber, det er en eller anden form for balance, harmoni, der passer til det sted, hvor vi er på jordkloden, hvor jord og plante og dyr og mennesker kan finde ud af at lave et system sammen, der ikke bliver overbelastet, og hvor jordens frugtbarhed bliver støttet, og hvor der både er hvad kan man sige, plads til forskellige dyrearter, og hvor vi alle sammen på en eller anden måde kan leve et velafbalanceret liv. Og så har vi så den her omsorg, der også er utrolig vigtig at tænke på i økologien. Det er, at man tager sig af de dyr, der er svage, at man simpelthen går ind og hvad kan man sige, tager alle de funktioner, som ikke altid hvad kan man sige, lige lykkes for dyrene selv, som her et moderløst dyr, der skal flaskefodres. At man ligesom viser den omsorg og den hvad kan man sige, menneskelighed over for dyr, at man ved, kender deres behov, at man ved, at de skal have foder, de skal have vand, de skal have skygge, de skal have læ, de skal have beskyttelse mod rovdyr. Man skal kende. Ja. Jeg springer lige tilbage. Ja, man skal kende til deres behov. Man skal kende til deres sygdomme, og det er noget af det, der også skaber en udfordring for menneskerne i de økologiske systemer, der har med dyr at gøre, det er, at det her det er videnstungt. Folk de skal vide noget om sygdom, de skal vide noget om naturlig adfærd, for at de ligesom kan støtte dyrene til den her naturlige adfærd. Og det kan man sige, på nogen måde, der er det i noget, der adskiller økologien også fra mange andre produktionsformer, fordi vi har et meget klart mål om inden for økologien, at man altså ikke kan medicinere sig ud af problemer. Man skal simpelthen, hvad kan man sige, bruge dyrenes egne immunforsvar, dyrenes egne hvad kan man sige, adfærd og sådan noget til at give dem et godt liv. Så vi må ikke være restriktive, og samtidig så skal vi kende utrolig meget til dem. Det her det er en gruppe af landmænd, der er ved at lære om flåtbårne sygdom, som er et stort problem i Uganda. Og den daglige pasning og det at holde øje med, og det er faktisk mere krævende at holde øje med økologiske dyr, der går for lov til at gå ud i en frihed. Fordi at det, hvis man har dyr, der står bare sådan i en små bokse og sådan noget, så kan man meget hurtigt sådan se, om det er det enkelte dyr. Gødningen er fin, det drikker, det spiser, videre til det næste dyr. Hvis man skal til at holde øje med dem, hvordan de reagerer og interagerer ude på en mark, så kræver det faktisk mere overvågning. Så det er noget af det, der også er vigtigt, når man tænker dyrevelfærd og økologi, det er, at,
at vi har evnen og tiden til ligesom at holde øje med de dyr på de præmisser, som de får lov til at færdes under. Så det drejer sig om, det er en ramme med omsorg og naturlighed. Her er der lige sådan to små høner, der søger skygge. Vi skal sørge for at give dem de omgivelser, der gør, at de ligesom kan have et godt liv. Meget af det er meget banalt, kan man sige. Det handler om, at man giver dem luft, man giver dem dagslys, man giver dem en god hygiejne, man giver dem mulighed for bevægelse, man kan give dem en frihed. Og det er simpelthen et spørgsmål om at bygge sine systemer op på en måde, så både dyr og mennesker har det godt og trives sammen. Og den, hvad kan man sige, tænkning er på mange måder trængt i det fødevaresystem, vi har i dag, fordi man gerne vil have det rationaliseret og puttet ind i store enheder og kørt igen meget sådan, på en meget, meget effektiv måde, der ikke altid giver den tid, der egentlig skal til, for at kunne hvad kan man sige, være der også, om dyrene kalve er helt specielle, fordi, eller alt afkom er helt specielt, fordi at de er sårbare, og de kræver altså tid. Man kan ikke bare springe over, hvor gæret er lavest. Og vi har den der, hvad kan man sige, store og på mange måder industrialiserede produktion, den sniger sig også ind i økologien, og vi skal blive ved med ligesom at prøve at finde måder, hvor man kan tilgodese dyrenes velfærd og hele den her balance mellem naturlighed og omsorg. Og det kan faktisk godt lade sig gøre. Det her, det er et meget utraditionelt system at se i Danmark. Det her, det er en lille kalv, der går rundt ind imellem køerne ude på en mark og kan gå hen til sin egen mor. Og det er noget, man skal vælge, at det er sådan et system, man gerne vil have. Det er ikke alle, der kan få sådan noget til at fungere, og det kræver talent, og det kræver omsorg, og det kræver, at man ligesom holder øje med sin dyr, fordi sådan en meget, lille kalv kan meget, meget hurtigt blive tabt. Og det er der, hvor det nogle gange går galt. Vi skaber nogle rammer, men det er jo altså menneskerne, der skal udfylde de her rammer og være der i det daglige om dyrene. Det her, det er også fra Cuba. Det er et såkaldt agroforestry-system. Det vil sige, at det er træer, afgrøder, planter og dyr indimellem hinanden, hvor man kan sige, jamen der kan man give dyrene utrolig meget frihed på mange måder, men det kræver altså også noget at holde øje med, at der ikke er nogen af dem, der bliver tabt bag vognen. Så der er meget fælles læring. Et af de projekter, vi har arbejdet meget med i Danmark, det har været at lave en eller anden form for læringsplatforme for økologiske landmænd, der kan lære om dyrevelfærd og ligesom få det til at trække. Vi har haft projekter, der handler om at udfase medicin fra økologiske mælkekvægbesætninger, og det er faktisk lykkedes utrolig langt hen ad vejen. Det, man bare altid skal huske, det er, at det skal være dyrevelfærden, der trækker det. Det skal ikke være et ønske om at undgå medicin, fordi medicinen, den undgår man, når dyrene de har det godt og ikke bliver syge. Og der har vi, hvad kan man sige, rigtig, rigtig meget, mange gode erfaringer med den her form for fælles læring og det, at man stopper op og prøver at se på sine egne besætninger og arbejder med det i det daglige. Så det handler meget om, at det er menneskerne, der udfylder de her rammer. Det er menneskerne, der bestemmer langt hen ad vejen, hvordan de vil skabe deres ramme for deres besætning og for deres dyr. Så rammen, kan man sige, den er der for de økologiske besætninger. De principper, vi har i dag, den lovgivning, vi har omkring økologi i forskellige afskygninger i Europa og i Danmark og resten af verden, den giver nogle rigtig gode rammebetingelser for den økologiske besætning og for dyrevelfærd, for god dyrevelfærd. Men den giver ikke nogen absolut garanti. Altså menneskerne, de skal til hver en tid udfylde den her ramme. Det skal landmændene, men det skal vi sådan set også være med til at påvirke. Og i alle os, der er der en borger og en vælger og en forbruger. Og man kan sige, de valg, som vi tager både som borgere, som vælger og som forbruger ved at lægge vægt på dyrevelfærd, ved at sætte os ind i, hvad det handler om, ved at gå i dialog omkring det, de er også med til at og bestemme, hvordan udviklingen i dansk husdyrbrug bliver, og hvordan udviklingen i økologi bliver. Så det handler om dyrevelfærd i økologiske besætninger, og hvordan de egentlig hænger sammen. Så for ligesom at afslutte, så vil jeg egentlig godt samle op på de her principper, som vi har gennemgået i de sidste 20 minutter. Der er princippet om sundhed. Sund jord giver sund mad, sund foder til dyrene, sunde dyr, og i princippet også sunde mennesker, også for fremtiden.
princippet om økologi, det er der, hvor dyrene, hvad kan man sige, hvor man virkelig ser, at dyrene de hænger sammen med deres omgivelser. Det er der, hvor vi skaber gårdsystemer og systemer, hvor gårdene spiller ind med omgivelserne, den omgivende natur, og hvor de falder ind i et kredsløb. Der er princippet om retfærdighed, hvor man giver dyrene friheden til at vælge under de rammer, man sætter op for dem. Og så er der princippet om omsorg, hvor man kan sige, at mennesket, den måde, som vi agerer på, den måde, vi også håndterer alle de andre principper på, og den måde, vi i det daglige er sammen med vores dyr på og tager os af dem og sætter os ind i, hvad er deres behov, det er noget af det, der er så vigtigt for dyrevelfærden i økologiske besætninger. Så med det vil jeg gerne sige tak.